Hvorfor står du her? Der er jo advarselslamper og signaler og hylen. Og folk de respekterer ikke signalerne, og de tror, at de kan nå over de fleste af dem. Og nogle gange bliver vi nødt til at være lidt voldsomme og nærmest trække folk af cykler. Og der var en dag, hvor vi skulle også have en dame og en hund slæbt afsted, hvor de respekterede ikke. Og de tror også, at de har travlt, fordi de skal nå i skole, eller de skal nå på arbejde, og så videre. Så de tror, at det kan nå over. Men på et tidspunkt, så bliver vi nødt til at være hårde og sige, nu stopper jeg. Men hvad risikerer folk? Jamen ikke noget. Altså, der er ikke noget risiko, fordi vi åbner ikke broen, før broen er tom. Men, er det. Og det er derfor, vi står. Nå, så der kommer, man kan ikke længere komme springende og lige hoppe over det skabet. Men vi lukker ikke bommene ned, før broen er tom. Hvor tit er I nødt til at åbne broen her? Det er på bestilling. Ja. Man skal ringe til Københavns Havn, eller By og Havn hedder det, og bestille broåbning her. Jamen, har du noget bud på, hvor tit det sker? Nej, det afhænger om de forskellige arbejdsting, der foregår i havnen. Det vil sige, hvis der arbejder nogen nede i Sydhavnen ved Slusen, eller herhen. For ikke så længe siden, der lavede man en hel masse over ved Udenrigsministeriet. Og lidt længere henne ved kanalen, der hvor gamle sukkerfabrikker. Men der er ikke så meget fragt længere? Nej, der er ikke noget fragt. Og det er kun, og så løsbåde kan jo også komme igennem, ikke? Men det sker jo nogle gange, at I så lukker I den op, men så kan I ikke lukke den igen. Jamen, der er reparation af broen og eftersyn, og nogle gange har det taget en halv time, når de skal sikre sig, at teknikken virker. Ja, sådan er det. Men det var kun i begyndelsen, den kunne sætte sig fast. Nej, det ved jeg ikke. Altså, der var lidt problemer i starten, og der var også flere virksomheder, der gik på røven i forbindelse med, at de kom jo ud i forskellige højde på et tidspunkt. Det var der mange historier om. Ja. Men altså, nu skal broerne jo være arkitekttegnet og smarte og sådan halvkrumme på den ene vej og halvkrumme på den anden vej. Så det er store opfordringer til teknikken faktisk. Så. Men så er der den der bro, der går ind, som går op, når folk skal ind i Nyhavn. Nå, den, eller hvad hedder det, ind til Christianshavn? Ja, det hedder Trangravsbroen. Ja. Ja. Men ja. Den er, om sommeren er der fast vagt på den. Ja, hvornår er det, den lukker op om sommeren? Nej, det kan jeg ikke lige huske. Nej, det er en gang i timen. Nej, det er en gang i timen, og så er der spærretid. Og det er der også her faktisk, spærretid på de forskellige. Altså, man tager hensyn til myldertrafikken og sådan noget.